det er, at man kan flytte skole og sport, elitesport sammen, synes jeg. Og så stadigvæk have noget efterskoleliv. Samtidig med, at man kan få lov til at gå på sin skole. Ja. Er jeg god på fodbold? Jeg går på danselinjen. Altså, jeg valgte vis primært på grund af, at jeg spiller meget fodbold. Jeg spillede fodbold inde i VB i et godt stykke tid. Og så fik jeg det præsenteret af klubben, at det var en mulighed. Og så gå i skole i 9. klasse herop, samtidig med at spille meget fodbold. Og jeg valgte egentlig, fordi at jeg danser noget Vejle, og så blev jeg egentlig tilbudt, at så kunne jeg komme herop, og så stadigvæk et dans, der var hele tiden har gjort, så jeg ligesom kunne have det hele på en gang. Og så havde jeg altid ønsket mig at gå på skole. Det er, at det er elitetræning, det er træning hver dag, og man får lov til at opleve sig selv, forbedre sig, og samtidig så har man også en masse forskellige lærere, så man kommer lidt ind over alle genrer, i hvert fald inden for danselinjen. Det synes jeg er rigtig godt. Det er godt, at jeg kan spille fodbold på så højt niveau, og at der er så mange dygtige fodboldspillere. Og at trænerne er meget engagerede, og de flyttet sammen med Vejle Boldklubber. Man har lov til at være dygtig. Ja. Og det er rigtig godt. Om aftenen, det er ligesom vores pause. Det er der, hvor vi har lov til at være sammen med alle vores venner og gøre det, vi sådan har lyst til. Slappe af, se en film og spille noget spil, synge sang og bare sådan være selv, som man lige får lavet op til træning. Mærk efterskolelivet, det sociale ved efterskolelivet også. Det er nogle gode lærere. Ja, jeg synes, at det er nogle rigtig gode lærere. Nogle lærere, der gerne vil, der er interesseret i vores sport, men også at det går godt for os i skolen og sådan noget. Nogen, der gerne vil lære og sådan noget. Og så er det rigtig rart, at det er unge lærere, så de ligesom har lidt mere indblik i, hvad det er, der sker. Og altså, de interesserer sig sådan for den, vi er, og ikke bare for vores faglige potentiale, hvis man kan sige det sådan. Altså, ja, vi har jo vores linjetur, som ved fodbold gik til Italien. Det var rigtig fedt at være sammen med alle fodboldspillerne. Altså, det var lidt koldt, men det var meget fedt og en god oplevelse, og vi fik spillet en masse fodbold og snakket en masse fodbold og set lidt fodbold også. Så det var fint. Og danselinjen var i London på linjetur sammen med Frank og vores lærer Mette. Og vi fik også lov til at danse en hel del på sådan et professionelt studio, så det var rigtig fedt at prøve. Så vi fik faktisk danset hele dagen, og så fik vi også lov til at se byen, så det var rigtig godt.